er det ikke også lidt. Med Søren som den mindste. Nej, jeg rører dig. Hvad? Ja, lidt måske. Ah, det er jo, hvis man måler hår med. Ja. Det er jo en rigtig glædens dag i dag. Og Torbjørn, du er årsagen til det hele. Kære Torbjørn, stort tillykke med din første sejr på Europaturen. Jeg er sikker på, at jeg taler på vegne af alle medlemmerne i Værløse Golfklub. Vi er simpelthen bare pavestolte af dig. I Danmark. Ja. Og indtil din sejr i søndags, og det var heldigvis ikke nogen af prinsnare, så var der 7 ud af de cirka 180 klubber i Danmark, der kunne bryste sig af, at de havde eller har haft en spiller, som har vundet på Europaturen. Og nu er vi 8 klubber i det eksklusive selskab. Og jeg tror så, at vi er den eneste klub i landet, som har et æresmedlem, der har vundet på Europaturen. Du er vokset op i vores egne rækker. Du er med andre ord af egen avl. Og på en eller anden måde, så er det trekantsdrama, som består af dig og af Lars Nysø og Værløse Golfklub, været den rette cocktail. Resultaterne, de taler i hvert fald deres eget tavse sprog. I 2010, kvalifikation til Europaturen. 2011, 3 andenpladser. Kvalifikation til Dubai. Og så deltagelse i British Open. Sikke en debut. Ja. Og så i søndag, så kronede du det hele med sejren på Sicilien. Dine ben er heldigvis lige akkurat så lange, at dine fødder stadigvæk står solidt plantet på jorden. Hold fast i det. Vi har nok eksempler på topidrætsfolk, der fornykker. Da du i søndags på hul 14 slog et, hvad skal vi kalde det, et rigtigt formandsdrive. Det er sådan et, der enten flyver til højre eller til venstre, uden at slide alt for meget på fairway. Og derfor så kan jeg også roligt sige,
når du har vundet British Open, så ses vi til et lignende arrangement, som det vi har. Den mulighed har hun kun, når hun er alene. Jeg kender ikke Torbjørn særlig godt. Jeg kender dig sådan set. Jeg er formand for Dansk Golfunion. Det aner du ikke noget om, men det er jeg. Jeg sad jo som så mange andre, så var fjernsyn forleden dag. Og sad og håbede, at den holdt hele vejen hjem. Anden pladser er jo gode at have. Men førsteplads er altså lidt sjovere. Meget sjovere. Og ved siden af sagde mit ældste barnbarn på 18, og så siger hun, tjener han 1,2 millioner på 4 runder golf? Så sagde jeg, ja, det har du jo lige hørt i fjernsyn. Så vil jeg altså tage i gang, sagde hun er ikke begyndt endnu, men hun går på handelsskole, så hun har jo lært lidt om det der med penge, så nu men det er måske lidt senere at komme i gang. Torbjørn, jeg har hørt inden for kontoret, at du ikke var helt tilfreds med DGU, da du ikke blev udtaget til juniorlandsholdet, da vi havde hjemmebane til Europamesterskaberne for nogle år siden. Og det vidste jeg faktisk ikke, før Morten Backhausen fortalte mig det i forgårs, må det have været. Og Morten sagde, ja, det var fandme godt, vi vandt guld, for ellers så havde han jo haft det. Men vi kunne ikke få mere end guld. Men selvfølgelig havde det været sjovt for dig at være med. Til gengæld er jeg stensikker på, at du også respekterer, at der er nogen, der udtager et hold, og de gør jo alt, hvad de kan for at udtage det bedste hold den pågældende lejlighed. Der er jo ikke nogen trænere, bortset fra ham i OB, der konsekvent udtager det dårligste hold. Men nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der havde lejlighed til at læse, hvad Thomas Bjørn har skrevet i Dansk Golf i det seneste nummer. Ellers kan jeg anbefale jer at gå hjem og slå op. Det står på en venstre side, sådan en lille kolonne, uden for selve teksten, kan man sige. Thomas Bjørn, som jo har en vis pondus, fastslår, at Torbjørn er et af de største talenter, han nogensinde har set i Danmark. Det er jo... Så synes jeg faktisk, det er utroligt godt ramt af redaktionen, at de netop i det nummer har en instruktionsserie, der viser de sving, og så går du hen og vinder. Så tillykke med det, og held og lykke fremover.